formen havde indfundet sig hos de lokale helte. Blandt publikum også denne herre, Lido Vieri, målmandstræner hos Torino, og han gjorde flittige notater. Om træernes målmand Thomas Risum var der nu ikke så meget at notere, for han stod over med en knæskade, og i stedet vikarierede karantæneramte Palle Petersen. Arbejdsivrige og koncentreret gik 1903 til opgaven. Godt tempo og gode kombinationer mod et tamt Malmø-mandskab. Nytilkommende Kenneth Birkedal har fået chancen som vingbak, og han ligner faktisk allerede en fast mand på holdet. Og så er der naturligvis Johansen-brødrene, der her serverer bolden på et fad for Lars Højer, og så stod der 1-0. Forsvar og midtbane tegner udmærket, og fremme ligger Michael Mannicke, og han er optimist, selvom han har fået bøde af klubben, for at kritisere forberedelserne op til kampen mod Torino. Det vi skal koncentrere os om, det er at gå ud og slå Torino på onsdag, og det vil vi gøre alt, hvad vi kan. I har haft et komprimeret forløb op til på cirka 1,5 måneds tid. Har det været tilstrækkeligt med at kun at være i udlandet en enkelt gang, altså den uge, hvor I var i Paris og spille? Jamen, jeg synes, vi har haft nogle gode træningsmuligheder, eller gode træningskampe, og det er blandt andet her i dag, den sidste, den viser altså, at vi er på ret kø, og jeg har store forventninger til på onsdag. Lars Højer veludviklet sparketeknik og 2-0. I november drømte træner Benny Johansen om 2 ugers træningslejr i Brasilien. Det blev til en enkelt uge i Paris, så i stedet blev det denne gamle slager, der blev vinterens hit på Lyngbyvej. Jo, der er intet så skønt som de grønne plæner på Lyngbyvejen. Et nummer, som træernes direktør Frank Mathisen holder meget af. Og i mellemtiden gjorde indskiftet Anders Bjerre det så til 3-0. Også han er ny hos 1903, og det samme gælder for Søren Lyng, der kom fra Frem. Men skønt det er blevet til hele 9 mål for Anders Bjerre i træningskampene, så er han alligevel en beskeden mand. For han tror nemlig ikke, at han er med fra start på onsdag. Jeg tror ikke, jeg starter inden de sidste 2 træningskampe. Det er indstillet skytset. Jo, der er gjort klar til B1903's UEFA Cup-besøg i Torino på torsdag, og det vender vi tilbage til sidst i Sport i toeren. For alle veje, i alt slags vejr. Et vejgreb, som frem for alt holder længere. Det nye MXT. Holdbar sikkerhed i alt slags vejr. Og nu Europacup-fodbold. Det gælder kvartfinalen i UEFA-cupen mellem B1903 og det italienske hold Torino. I pausen mellem første halvleg kommer nyhederne som vanligt kl. 22. B1903 kan i dag tage det første vigtige skridt mod en semifinaleplads i UEFA-cuppen. God aften og hjertelig velkommen til kvartfinalen i UEFA-cuppen mellem B1903 og Torino. På lørdag fra kl. 21.30 viser vi her på TV2 det klassiske spanske fodboldopgør mellem Barcelona og Real Madrid. En kamp, der meget vel kan få afgørende betydning for, hvem der bliver spanske mestre. En af Real Madrids stjernespillere er den tidligere jugoslaviske landsholdsspiller Robert Prosinecki, og han var i dag i København. Robert Prosinecki blev mødt af flere hundrede fans, da han i dag besøgte København. Og efter de mange autografskriverier havde Prosinecki mere ondt i sin hånd end i det skadede ben, der fortsat holder ham ude fra fodbold. Men selv uden hans deltagelse lover han alligevel seerne en stor oplevelse på lørdag. Sigurno se zna da to je jedan veliki derbi u Španiji i da se igraju i Real Madrid i Barcelona i još pogotovo sad se igra u Barceloni gdje naravno da će biti pun stadion. I mislim da je to nekako kao odlučujuće za prvenstvo, pošto Real Madrid samo beži jedan bod, nije na prvom mestu, Barcelona želi da ga stigne i ja mislim da će biti sigurno jedan veliki derbi i jedna velika utakmica. Da de to hold mødtes tidligere på sæsonen, brillerede Prosinecki med dette flotte mål.
Men på lørdag foregår opgøret på Nou Camp, Barcelonas hjemmebane, og her er Barcelona særdeles vanskelige at besejre. Mislim da Barcelona ima jednu izvanrednu ekipu. Samim time što već 3 godine igraju zajedno, što je velika stvar za jednu ekipu koja se stvara. Znači, tek je sada počela igrati izvanredno i prošli i ovu godinu igraju stvarno dobro. Šta reći o njima? Mislim da imaju dobre strance kao što su i Laudrup i Kuman i Bugarin Stojičkov gde su sigurno pogodili sa strancima i imaju kadar velikih igrača. Ti znaš da je Mikel Laudrup velika zvijezda i ne samo to da ima veliku zvijezdu među svim Dancima, jer on je odavde. Šta pa mislim da, ne znam kako je igrao ranijih godina, kažu u Španiji da je igrao onako, prosječno, ali mislim da ova godina njegova stvarno igra izvanredno i mogu reći sigurno da je za mene najbolji igrač u Španiji sada. Ne zato što sam ovdje i zato što je to danas, nego stvarno je tako, ova godina je stvarno izvanredna. Mislim da igra za Barcelonu izvanredno. Sidst endte opgøret uafgjort 1-1 efter dette straffe af Ronald Koeman. Men Prosinecki er ikke i tvivl om resultatet af lørdagens opgør. Barcelona 1-2. Mikel Laudrup er på banen for FC Barcelona mod Real Madrid i den spanske liga. Følg topopgøret her på TV2 lørdag aften. Spansk fodbold på TV2 lørdag 21:30. Og så til aftenens hovedbegivenhed. B1903's modstander, Torino, er på papiret en uhyggelig vanskelig opgave. Peter Jensen har været i Italien, hvor han har set på nogle af de spillere, der vil volde træerne størst problemer. Hvis der er nogen trøst at hente nogen steder, så er det i den kendsgerning, at Torinos spydspidser Casagrande og Bresciani er i scoringskrise. Giorgio Bresciani, der sidste år var holdets topscorer, kan simpelthen ikke få bolden ind over stregen. Og når målene udebliver, forsvinder selvtilliden og skarpheden. Ikke engang til træning kan Bresciani score. Han skyder og skyder, men troen er væk. Til gengæld er landsholdsspilleren Gianluigi Lentini i sit livs form. Han opererer mest på højre kanten. Han er en god dribler, og han kan gå begge veje. Og så har han også begyndt at lave mål. Her scorer han på hovedstød mod Fiorentina. Og her er et af hans 2 mål i kampen mod Ascoli. Men Torinos hold er først og fremmest bygget op omkring en stærk midtbane, hvor spanieren Martin Vázquez er en af stjernerne. Han bevæger sig over hele banen og er altid spilbar, og så kan han splitte et forsvar med sine lange afleveringer. Men først og fremmest skal man lægge mærke til ham her. Vincenzo Scifo, belgisk landsholdsspiller. Han er både hjernen, målscoren og kunstneren på Torinos hold. Scifo udfordrer hele tiden modstanderens forsvar, og det er næsten umuligt at pille bolden fra ham. Og selvom han er stjerne, er han ikke luksusspiller. Og så er han hele tiden målfarlig. På grund af et præcist skud. Og på grund af sit kølige og frække overblik. Torinos forsvar er velorganiseret takket være libero og anfører Roberto Cravero og den lidt anonyme Gianluca Fusi. Men her er en af dem, der gør det grove arbejde. Roberto Pollicano. Tilhængerne kalder ham Rambo. Enrico Annoni takler også, så det kan mærkes. Og så har både Pollicano og Annoni kræfter nok til at sparke en hest over et kirketårn. Se her. Jo, der er udfordringer nok for B1903 i de næste 90 minutter. Ja, og hvordan B1903 vil prøve at dæmme op for de italienske stjerner, det fik vi dette bud på af træner Benny Johansen umiddelbart før kampen. En opstilling med Michael Mannicke og begge tvillingerne i front. Det ser offensivt ud, Benny Johansen. Det er jo også noget af tanken i det. Vi er på hjemmebane.
og vi skulle gerne se, om vi ikke kunne hale en sejr hjem her i den første kamp. Så jeg er nødt til at prøve en lille smule fremad også. Men hvad skal tvillingerne? Skal de ligge helt fremme ved siden af Michael Mannicke? Nej, vi skal ikke spille med 3 mand på top. Michael Mannicke ligger alene på top, og så skal begge tvillinger ligge et lille stykke bag ham, således at de kan arbejde fremme, men samtidig støtte midtbanen. Når man vil spille offensivt, så forstørrer man samtidig også risikoen nede bagved? Det er rigtigt nok. Man kan løbe en lille chance, men den er man altså nødt til at tage også. Men på den anden side, så har jeg altså meget rutinerede folk liggende i det bagerste forsvar. Og jeg håber på, at de kan klare ærten så meget, som det er nu nødvendigt. Hvad er dit ønskeresultat? Ja, mit drømmeresultat, det er 2-0 til os. Men jeg vil være meget tilfreds med en 1-0 sejr. Så er vi klar med første halvleg på Gentofte Stadion. Følger Jørgen Mader og Preben Elkjær slaget. Lad os håbe, der er noget symbolik i, at lykkehjulet har holdt jubilæum på udsendelse nummer 1000 her i aften. For logikken siger jo nægteligt, at det må blive sejr til Torino i aften. Fest, stemning, 2.000 italienere er på plads her på Gentofte Stadion, hvor der i aften er 15.500 tilskuere. Der blev godt nok advaret inden kampen mod at tænde romerlys og mod at skyde kanonslag af, men det er bestemt ikke blevet overholdt. Der er i hvert fald ikke blevet lyttet ordentligt efter. Hele Gentofte lyser på det nærmeste op af romerlys og andet, som de italienske tilskuere har med. Det er tredje gang dansk og italiensk fodbold mødes i Europacup-sammenhæng. Tidligere har Hvidovre mødt Juventus med klar sejr til Juventus, og sidste år var det Roma mod Brøndby, og her var det Roma, der gik videre med en 2-1-sejr i Rom efter 0-0 i København. Her er Torinos brasilianske spillere Casagrande, der i øvrigt i en anden kvartfinale i Europacuppen mod Brøndby i Københavns Idrætspark, måtte forlade banen og har dårlige minder. Han fik nemlig en knæskade, der holdt ham ude i flere måneder. Men ellers er det formentlig et defensivt orienteret Torino-hold, vi får at se. I hvert fald er en af holdets frontløbere, den hurtige Bresciani, ikke med, og det betyder, at Casagrande skal ligge alene fremme. Ellers skal man lægge mærke til Vincenzo Schifo med nummer 7, den store strateg på holdet, og så også Martin Vázquez Campo, som er den spiller, der fylder hele banen, og løber har fået et godt samarbejde med netop Schifo her. Schifo, der oprindeligt er belgier, men oprindeligt er italiener, men flyttede til Belgien som dreng, og så siden er vendt tilbage igen. Og her valgte Casagrande, som altså får fornøjelsen af Ivan Nielsen på B1903's hold. Ivan Nielsen skal holde den store, eller søger holde den store brasilianer. Her har vi B1903's holdopstilling, og det er en offensiv orienteret holdopstilling med de to brødre Martin og Michael Johansen med henholdsvis nummer 10 og 11. Lad os håbe, vi kan finde ud af det. Og så er det Mannicke helt fremme, og det betyder, at de nye spillere, Anders Bjerre og Søren Lyng, ja, de starter begge på bænken, og det samme gør Diego Tur, om hvem der har været lidt problemer op til kampen. Han er klar, men sidder altså ude. Og offensivt spil med brødrene. Her har vi Martin Johansen, Preben. Hvordan ser det for at være en god idé af træerne? Ja, jeg synes egentlig ikke, det er så dumt. Begge to er små spillere, og vi må gå ud fra, at banen er lidt fedtet i dag. Og der er der ingen tvivl om, at de vil stå godt fast, og med deres driblinger måske kan skabe lidt ravage i Torinos forsvar. Torino, som jo ellers, man må sige det, som det er favoritter, er faktisk i stor form i øjeblikket. Spiller virkelig op til deres bedste i den italienske turnering. Men lad os se, med den her kulisse kan det da godt være, at B1903 kan hive sig selv op ved forrødderne. Ja, det ligger i hvert fald godt pres på fra starten. Anoni. Og så kommer Schifo tilbage, regissøren på holdet, og målmand Marchigiani. Jeg tror, det er en god idé, hvis B1903 spillere fra start kommer op og presser Torino spillere på deres egen banehalvdel. Ikke lade dem komme i gang med deres teknisk fremragende spil. Det er nemlig et teknisk meget, meget stærkt hold. Så op til dem med det samme. De skal ikke have ro til deres smarte kombinationer. Martin Johansen. Michael overtager. Mannicke ligger alene helt fremme, og han har den hårde italiener Pascal Plono, der spiller med nummer 2.
tæt på sig hele tiden. Bono, som vi kender fra mange hårde opgør med hollænderen Van Basten fra Milan. Pierre Larsen. Og glimrende stykker frem til Jørgen Ulbjerg. Og Manniche overtager. Og roligt spillet tilbage, styret af Anoni. Jeg kan netop se, at Manniche er oppe og pres. Forsvaret får bolden med i den situation. Det skal de blive ved med. Så er der ikke langt til en afslutning. Og i den bagerste kæde her har B103 med nummer 2 Kenneth Wehner, med nummer 3 Ivan Nielsen og med nummer 4 Torben Piknik, der har bolden her. Ja, Manniche kommer til kort i hovedstødsduel med Bruno. Gode kombinationer fra 1903. Smart set, men bolden når lige nøjagtigt at passere sidelinjen. Men rart at se både pres fra start og også fantasi. Her Kenneth Birkedal, en af de nye 1903's holder her, træner Benny Johansen. Lars Højer og Kenneth Wehner. Og målmand Thomas Risum, der kom ind i den første 8-delsfinale mod Trabzonspor, efter Palle Petersen blev vist ud. Og Ole Kjær, der jo var lejet til lejligheden her, kan man sige, på grund af Palle Petersens fravær. Ja, han fortæller, at han har arbejdet meget med Risum, der har været en del nervøs op til dette opgør. Og det har Ole Kjær gjort ved at fortælle ham om, hvordan han selv har haft det op til tidligere store kampe. Manniche. Vi kan se, at Casagrande ligger alene fremme. Lige bag ham Vaskes og Schiffer. Så det er da ikke alt for defensiv opstilling, Torino kommer med. Måske står de lidt langt tilbage på banen, men de har spillerne, der kan spille offensivt, også i den opstilling her. Ja, igen glimrende indlæg. Og godt presset af Michael Johansen. Ulbjerg. Der er meget kontantspil i det italienske forsvar, men ikke fløjtet af den bulgarske dommer Lupe Spasov. Og så bliver der til gengæld her. Ja, det er nok lidt hårdt dømt. Han spiller helt klart bolden. Jørgen Ulbjerg. Og det er Vincenzo Schiffer med bolden. Sparker efter Casagrande. Men glimrende går op. Godt set af Ivan Nielsen. Godt fulgt med i forsvarsløbet fra manden her, der virkelig kan lægge den præcise aflevering. 2 italienere faktisk fri lige bag ved Ivan Nielsen. Pavero, anføreren, og offside. Ja, vi kan næsten fornemme den kran af hurtighed her. Mondonico, Torinos træner, han fortæller om 1903, at det er et hold, der er homogent, fungerer godt uden de store stjerner, og et sådan hold kan det mange gange være meget svært at møde.
Ivan Nielsen. Ulbjerg. På den anden side også et lidt svært at være hjemmehold i disse tider, i Europacup-tider. Man skal angribe. Tilhængerne vil have, at man angriber fra første fløjt. På den anden side må man absolut ikke lade et mål gå ind i hos sig, og det kan være svært at ligesom finde balancen mellem angreb og forsigtighed. Jeg synes, træerne indtil videre i den her første halvleg har fundet den rigtige balance. Ja, Casagrande. Klart frispark mod Kenneth Birkedal. Men der vil næsten være noget naturstridigt ved spil nummer 3 med kun 9 træningskampe som ballast. Det vil være i stand til at spille lige op med den italienske Serie A's topmandskaber. Nummer 4 ligger Torino, 10 point efter Milan. Schifo. Casagrande med helt fremme. Lentini kommer med. Vasquez. Og det bør være Risom. Ja, det er en dejlig bold at få som start for målmanden. Uden at være presset, kan gå op og drive den sikkert. Det er ingen tvivl om, at man altid har lidt nerver på, når man står dernede og ikke rigtig har været i gang endnu. Men vi kan se, at Torino har alle 11 spillere nede på egen banehalvdel, og det er utrolig svært for B-nummer 3 at finde områderne og komme igennem på. Indkast. Linjevogterne. Ligeledes fra Bulgarien. Statchev og Aguilov. Torben Piknik. Samtlige spillere på Torinos banehalvdel. Michael Johansen, men har 3 italienere omkring sig. Kenneth Wehner, Ivan Nielsen. Ja, Torino spiller typisk italiensk. Sikkert forsvarsspil. Massivt forsvar. Prøver at lade B-nummer 3 løbe kræfterne af sig. Temperamentet af sig det første kvarters tid. Og håber så stille og roligt at komme ind i kampen med farlige kontra. Det er typisk italiensk, og ja, det har jo givet på det mange gange. Det er vigtigt for B-nummer 3 hele tiden at bevare koncentrationen, især bagud. Torino har lavet 4 mål i 3 udkampe i Europacuppen. 2-0, 6-1 over Reykjavik fra Island. 2-0 og 0-0 mod Bratislava fra Portugal. Og her glimrende gået ud af målmanden Marchegiani. Og så mod AEK Athen. Ja, der blev det 2-2 på udebane og en 1-0 sejr hjemme. Per Fusi, tidligere spillet for Napoli. Lars Højer. Ivan Nielsen. Mannicke. Og glimrende forsøg fra Per Larsen. Ja, det er fremragende spiller af Mannicke der med brystet. Ja, det er der, han har sin styrke, Mannicke. Dels som skarpretter, men så sandelig også som manden, der strøger bolden omkring sig. Godt set. Og godt afsluttet af Per Larsen. Ja, et godt skud for den. Er holdt nede, og det er svært. Og når man holder den nede på en glat bane, så smutter den og får ekstra fart på. Godt forsøg. Ja, det var lige nøjagtigt den lange centimeter.
der hindrer 1903 i at komme foran her, hvor der er spillet 12 minutter af første halvleg, og stillingen fortsat 0-0. Schifo. Annoni. Vasquez. Jeg prøver igen indspil, hvor Casagrande fixerer, og Cravero også er med fremme. Men nede i den modsatte ende, ja, der står der 4-5 Torino-forsvarere i området omkring Michael Mannicke. Martin Johansen rykker frem. Birkedal, Picnic. Ja. Sønder, det går frem med den. Schifo. Næsten umuligt at få bolden fra og gøre hele tiden det enkle og fascinerende. Men det, træerne kan prøve at udnytte, det er netop, at Schifo og Vasquez, det er to spillere, som er utrolig tekniske gode. Men i deres ryg lægger de ikke rigtig mærke til, hvad der sker. Altså, de er ikke så gode til at forsvare. Så hvis man kan stikke af i ryggen på dem, så er det ikke de spillere i hvert fald, der løber efter en og giver en den tætte opdækning. Schifo, som jo er en fremragende tekniker, men han er altså også lidt doven. Men er modnet betydeligt mere, siden han i 87 spillede for Inter. Så gik turen til Bordeaux. Og altså tilbage igen i Italien, hvor han nu kan indtage den rolle, han oprindeligt var tildelt som spilfordeleren, regissøren på et italiensk storhold. Og søn af en siciliansk minearbejder, der udvandrede, da Schifo var dreng. Så kom han til at spille i et lille område, der hedder La Louvre, hvor han som drengeholdsspiller scorede 432 mål, og det rygtede, så han kom så til Anderlecht som 17-årig og var med på Belgiens hold ved EM i 1984. Så du ham der? Ja, der var han vist med, ja. Ivan Nielsen med fremme. Ulbjerg. Mannicke er på midten her. Godt presset af Birkedal. Og glimrende set af Torben Picnic. Kun Mannicke med fremme, og klart frispark af Vasquez. Og Vasquez får første advarsel. Og det er helt i orden. Prøv at se her. Tarja, da det ikke går med det første ben, tager han det næste også. Spanieren Martin Vasquez, den eneste udlænding, der er blevet tilbage i Torino denne sæson. Hvor Schifo kom til sammen med Casagrande. Ivan Nielsen. Men der gives ikke mange muligheder i det italienske forsvar. Arbejdes med konsekvens og ryddes godt op. Ja, men jeg må sige, at jeg er imponeret af B903 her efter det første kvarter. Jeg synes, de gør det utrolig fornuftigt. Kommer godt frem af banen, samtidig med, at de lukker totalt af bagud. Og det er faktisk ikke så nemt, som det ser ud til. Så meget positiv start. Og så får træerne frispark. Og det må være dømt for skridt simpelthen. Og det er der uhyre sjældent, der sker. International kamp. Vi så det ved verdensmesterskaberne, hvor tyskerne profiterede på det. Italienske målmænd kan jo stort set løbe alt det, de vil, alle de skridt, de vil i den normale turnering. Nu skal trænerne holde hovedet koldt. Lad være med at diskutere for meget med de italienske spillere. Koncentrere sig om det her frispark, som kan være utrolig vigtigt.
ingen grund til at gå ind og diskutere. Både Martin og Michael var inde og hold jer væk og få noget ud af det her frispark. Ja, så lad Bulgaren ordne den affære. Og så dommeren. Samtlige italienere tilbage i feltet. Pierre Larsen ved bolden. Lars Højer med det skarpe, præcise skud. Står her yderst til venstre. Manden, der scorer en fremragende mål mod Trabzon. Det er svært at skabe ro i muren. Nu skal der passe på, der bliver der endnu et kort. Og det bliver til Bruno. Altså 2 advarsler til Torino. Først til Vasquez og til Bruno. Og han tager igen til lommen. Den bulgarske dommer. Og Lars Højer. Ja, vælter 3 italienere. Passer på offside. Ja, de var hurtigt fremme. Vi så virkelig koncentrationen i det italienske forsvar. Ja, det er de færreste gange, man får scoret på. Selvom det virker som en stor chance, så går der altså kun et halvt sekund, så ligger de ude i skuddet. Frispark. Denne gang fra Politano, og han får en lille advarsel. Og det er altså 3 advarsler her inden for bare et par minutter. Og Politano, det betyder for ham, at han ikke kommer med i returkampen. Har i forvejen 1 advarsel. Og altså ude om 14 dage i Torino. Du ryster lidt på hovedet, Preben. Synes du, det er hårdt dømt? Jeg ryster lidt. Jeg synes, at 3 gule kort. Jeg forstår, at han giver 1. Måske for at få gemytterne lidt ned. Men jo flere han giver i den her fase, jo mere vildt bliver det. Jeg synes ikke, det var et frispark, der ligefrem var hårdt og brutalt. Dommeren skal også være lidt psykolog en gang imellem. Vide, hvornår han skal få gemytterne til at falde til ro. Ja, lad os håbe, at Luka Spasov kan finde ud af det. Men i hvert fald Pellicano, som sagt, ude i returopgøret, hvor han formentlig heller ikke var kommet med. Så vil de nok bruge Rosciani, angriberen, i stedet for. Wiener. Birkedal. Og indkast. Spiller med stor selvtillid i forsvaret, træerne. Manike, de kender det, Bruno. Vasquez. Jeg synes også, det er flot at se træerne, hvor lynhurtigt de er tilbage i forsvaret. Meget koncentreret. Martin Johansen. Alt det mindste udspilles en duel mellem Casagrande og Torben Picnic. Den hårde hund, dansk fodbolds putbill, kaldes han, Picnic. Michael Johansen.
Schiffer. En fræk opvisning, han laver der. Casagrande smider sig. Et forsøg på at få udløst et gult kort formentlig. Men 2 gange i træk, han har været nede. Men der spilles kontant, også af 1903. Jo, men kan man forvente sig andet? Er en vigtig kamp. Men det er godt at se, at de både har fundet rytme og tempo, har motivation, trods 3 måneders pause næsten fra turneringsfodbold. Ja, motivationen, synes jeg, den bør de også have. Det skulle ikke være det store problem. Men som du selv siger, rytmen, tempoet i kroppen, ja, den kan ikke være det samme, når man ikke har spillet turneringskamp i så lang tid. Det bliver spændende at se trænerne jo længere tid der går. Om de kan blive ved med at holde dampen op, om de har konditionen til at stå alle 90 minutter, blive ved med at være koncentreret. Ivan Nielsen. Og Manike. De 2 høje, gamle, rutinerede på træernes hold. Wiener. Ja, der skal stor præcision i afleveringen ind i feltet. Og her kommer Lars Højer frem. Men Bruno igen får afværget. Og så farligt spiller Kenneth Birkedal. Det er helt bevidst, at italienerne stiller sig ned i eget straffesparkfelt. Altså man skal ikke tro, at de er presset i bund, som man siger. Simpelthen italienske hold gør det konsekvent, når de spiller på udebane. Og derfor er det vigtigt, at trænerne får åbnet det massive, kompakte forsvar ude langs kanterne, så man kan få nogle høje bolde ind til for eksempel Manike. Eller Ivan, som vi så fremme lige før. Birkedal. Ja, det var Vasquez igen. Han har fået en advarsel. Nej, Fusi var det. Og 4. advarsel af en kendsgerning. Her kommer den. Og det synes jeg til gengæld er helt i orden, for han har ikke chance for at få fat i bolden. Nej, går direkte ned i støvlerne på ham. Spillet 25 minutter. 0-0. Med 4-0 til Torino i advarsler. Schifo. Vasquez. Lentini. Casagrande kalder på den. Vasquez. Ja, de presser dem godt, går godt frem. Fortækker. Og får dem til at lave fejl. Michael Johansen. Her, og det her det er Martin. Men afleveringen fra Boer var lige hård nok. Men det er ikke mere end godt et år siden. Tavse Tipper Thomsen skrev om B103, at det er og bliver et kedeligt mandskab opkaldt efter sin tilskuerrekord og uden egentlige profiler. Man så sandelig sige, at der er sket noget siden. 15.500 er på plads i aften. Det bliver et langt klubnavn, ikke? Ja, det gør det. Men der er så sandelig også kommet profiler på holdet. Tvillingerne Johansen for eksempel.
Og træner Benny Johansen har kvittet, eller smøret sine støvler af, op for sidste gang i 1980. Og da han blev spurgt, om han ville være træner, så sagde han aldrig i livet. Og nu er altså i kvartfinale i UEFA-koppen, efter at have elimineret Bayern München. Blandt andet Vasquez, Fusi, Casagrande. Vasner på, Vasquez igen. Han får 2 muligheder. Men sikker fynsk favn her, Thomas Riegel. Ja, det er den her fase af kampen, B903 skal være godt på vagt. Nu har de ligesom løbet nerverne af sig. De første kræfter er brugt, og der er ingen tvivl om, på et eller andet tidspunkt vil træerne begynde at trække lidt tilbage. Sæt tempoet lidt ned, og så skal man passe på. Så er det Torino vil lede efter sin chance. Ja, godt presser Ivan Nielsen. Men det er netop det, når først de begynder på noget, de virkelig behersker til fulde, nemlig temposkift og overraskelserne, eksplosionerne. Dem har de ikke haft tid til endnu. Men som jeg siger, lige så snart træerne måske lige mister grebet et øjeblik, så kan det blive farligt. Wiener, 26-årig mandags, og her 35-årig Ivan Nielsen. Lars Højer med det store arbejdsområde og den fremragende sparkteknik. Ja, vi kunne høre Benny Johansen råbe ud over kanterne. Nøjagtigt som du sagde før, Preben. Det er der, man låser op. Ivan Nielsen. Og Fusi, Casagrande er ikke med fremme, ligger over i venstre side. Men Tini. Martin Johansen, glimrende fundet til Michael. Jeg venter for længe. Ja. Men så de i området. 6 italienere var det ude. Og selvom de ikke siger, at de ikke rigtig er der. Skulle have været en med i venstre siden. Ulbjerg. Men selvom de siger, at det ikke rigtig kender træerne så godt, og der ikke er så mange profiler på holdet, så ved vi, at de har set video mod Bayern München, og så kender de også de små tvillinger. Der er selvfølgelig ingen tvivl om, at de italienske fodboldhold er nøjagtigt lige så seriøse som danske. De har selvfølgelig været oppe at se B903. De har fået videobilleder sendt ned og har selvfølgelig også set disse billeder. Så langt frem i turneringen, der kan man ikke komme ud for nogen overraskelser. Det er orden at få afsluttet af Per Larsen. Kaptajn Larsen. Men kanonen ikke rigtig indstillet dengang. Der er ingen tvivl om, at B903 styrer spillet, men jeg tror nu alligevel, at spillet foregår på italienernes præmisser.
Ja, lidt fart nok af afleveringen. Bolden har været over baglinjen. Jeg mener, at B103 efterhånden tvunget til at sparke lange bolde frem i hovedet på angriberen. Og det er svært, der står Torinos forsvar altså solidt og sikkert. Og derfor siger jeg, at det ser ud som om i øjeblikket, at det er på italienernes præmisser. Over i det ene hjørne, ja, der står de 2.000 fra Torino. Og ligner sådan et lille udsnit, eller skal vi sige et lille stykke af en lavkage, der er flyttet herop til Danmark, for det vi normalt ser nede i Italien. Kenneth Wiener. Men derfor er det alligevel de 2.000 tilskuere, der skaber Europacup-stemningen, kommer med på udebane. Hvis ellers alt kan forløbe normalt uden problemer mellem tilskuerne, så er de med til at skabe atmosfæren. Den specielle atmosfære, der altid er omkring en Europacup-kamp. Har taget den lange tur herop. Ikke kun for at se fodbold, men også for at opleve landet, de nu kommer til. Ja, glimrende taget med af Michael Johansen. Policano. Alt for upræcist frem mod Musi. Casagrande. Og det var der ikke rigtig nogen, der var med på. Men Kenneth Wiener læste det. Ulbjerg. Rykkes hele tiden i frontlinjen hos træerne. Manniche, Johansen-brødrene på tværs. Her Manniche. Og får hjørnespark. Ja, og det er rigtig rykket af Michael. Han kommer ud og beder om bolden ude i siden. I stedet for at blive stående inde på midten, hvor der alligevel er lukket totalt af. Ja, netop det, der var så vigtigt i de tidligere Europacup-kampe, at han var i begge sider, rykkede i begge sider og havde luft til det. Lars Højer. 35 minutter er gået. Fortsat 0-0. Og så Kenneth Wiener. Pierre Larsen. Ulbjerg. Prøv at se, hvor italienerne bliver stående nede i deres eget strafbarfelt. Ja, Tyren er ikke så aggressiv. Han var ikke på udbanen. Et af kælenavnene kaldes også i Granata, ud fra de granatrøde trøjer. Birkedal. Ja, Manniche var derinde. Pierre Larsen. Glimrende snydt, og her kommer Ulbjerg. Manniche på midten med bagvejen. Udmærket. Angreb godt. Fikseret af Pierre Larsen. Finder et spark og sparker sig dybt i bolden og løfter den over mod Ulbjerg. Og det var et af de gennembrud på flankerne, som vi var inde på. Vasquez. Bruno. Rutineret spiller. Vi ser der god fart i afleveringerne hos italienerne. Bolden springer fra fødderne som slået fra en fjeder. Fusi. Det er godt spillet. Godt set her til Policano. Og Casagrande med på midten. Han kommer der. Og han bringer Torino foran med 1-0. Enkelt gennembrud. Og Casagrande overlister Ivan Nielsen på midten. Og nu bliver det meget, meget svært for træerne. Ja, det er det, vi lige snakker om. Det er synd. Han er lige ved at have den derinde, målmanden. Thomas Risum.
Og det er det, vi snakker om. Den første chance, de får, de er iskolde. Så det må man sige. Det er 100% udnyttelse indtil nu. Det er også ærgerligt. Det var de små marginaler. Igen aflevering fra Politano. Ja, den ligger altså rigtig godt. Hverken målmanden eller forsvarsspilleren kan få fat i den bold. Der er en lidt udaskuet bue lige imellem dem. Og den mand, ja, han har det godt. Han hedder Mundonico. Og det er Torinos træner. Men her ligger Casagrande. Der har været nede 3 gange. Det kan være, han synes, han har gjort sit nu, så nu har han igen i varmen. Kendsgerning. 38 minutter. 1-0 til Torino. Og målscorer Walter Casagrande forlader banen. Men ikke tegn på, en ny spiller bliver sendt på banen. Nu vil vi se, om B903 har den mentale styrke også til at rive sig selv op. Kom igen efter den her dukkert, som den må være. Alle spillerne nede på banen har sikkert også følelsen af, at den her kamp havde vi styr på. Det var os, der angreb, det var os, der havde bolden. Men vi har set det før med italienske hold. Iskolde er de. Ja, nu er de ude i spil, som de i hvert fald behersker, også allerede har vist tegn på, at de gør. Nemlig styrer en defensiv. Det må man sige, ja. Det har de indtil nu bevist, at det kan de også, ligesom alle andre italienske hold. Jeg synes stadigvæk, at B903 har noget at have deres optimisme i. Har vist glimrende spil indtil nu. Har siddet på kampen. Har så lige selvfølgelig mistet overblikket de få fatale sekunder her. Men der er masser i det hold endnu. Det er jo ikke umuligt at score mod italienske hold. Ja, de har jo været bagud før. Det er Bayern München for eksempel. Ja, det var de også i Tyrkiet jo. Og faktisk slået ud allerede. Og fik på bedste vis vendt det truende nederlag til, ja, til en dejlig hjemtur, ikke Jørgen? Vi var selv med dernede. Lang og hyggelig. Men ingen tvivl om, at det er et meget afgørende, meget vigtigt mål for Torino. Det betyder jo altså fremt, at lad os sige, der spilles 1-1 her og 0-0 i Torino, ja, så er Torino videre på udebanescoring. Tæller dobbelt i tilfælde af mulighed i det samlede regnskab. Schifo. Glimrende taget med her, Lentini. Ja, 2 mand alene. Og Schifo, der er topscorer for Torino med 6 mål. Han lavede 2 i UEFA-cupen. Fik afspillet. Picnic. Martin Johansen. Og nogen i godt ryg. Offside. Ja, han er dem længere frem, åbenbart. Træner Mundonico.
Indkast. Ja, men det er også Michael. Er hele tiden den, der prøver at komme ud. Han ved godt, at han skal ud og åbne ud på fløjen, men jeg vil hellere se, at han blev inde på midten, og en af de andre kom udenom og kunne få smidt den ind, for han er trods alt stærk i hovedspillet, så han skal ikke stå ude ved hjørnefladen. Ligesom de andre spillere på træernes hold har svært ved at komme udenom, komme igennem ude på fløjene. Birkedal ligger sig ud på højre fløj. Fus i højre på ham. Wiener. Ulbjerg rykker i venstre. Bjerg Larsen. Mannicke. Glimrende til Ulbjerg. Kommer selv med ind i feltet. Bjerg Larsen. Ja, godt af Michael Johansen. Birkedal. Ja, Birkedal skal bare prøve at komme igennem der. Det er ligesom, om han ikke tør at gå ind i den nærkamp, gå ind i den dribling. Søgte at spille bolden bagud, i stedet for at prøve at vriste sig igennem. Man skal risikere lidt en gang imellem. Ja, der kan sige, nu er der faktisk basis for at risikere meget. Birkedal, Ivan Nielsen. Ulbjerg lunder ind over midten. Men det er for nemt for italienerne på den måde. De bestemmer både tempo og positioner. Ja, der er det lige ved, at vi slipper markeringerne igen. 1-0, det er til at leve med. 2-0. Det lukker altså butikken. Så nu er der endnu mere grund til også at holde øjnene åbne bagud. Kører på sidste minut. Casagrande, målscoreren. Schifo. Ventini er med i venstre side. Men liggende, der bliver der vinket for offside mod ham. Ja, Benny Johansen har Anders Bjerre. Scorer 6 mål i træningskampene, siddende på bænken. Spilleren, der kommer fra KB, og Søren Løb. Den tidligere topscorer for Frem. Ja, glimrende bandespil. Og det giver hjørnespark til Torino. Der er ingen tvivl om, at B903 i øjeblikket er lidt rødvildet. Ved ikke rigtig, hvordan de skal få åbnet det her massive forsvar. Og nu prøver de så vildt, og så de vil så gerne, at de glemmer forsvarsspillet. Og vi kan se, 2 gange har de været lige ved at slippe igennem her, Torino. Vasquez. Schifo. Og Jørgens Bak. Igen lidt uro i det bliver 3 forsvar. Hører vi kører på de sidste sekunder. Og her lyder dommer Lubes Bassovs fløjte for de første 45 minutter. Og altså 1-0 til Torino på målet efter 37 minutter. Scoret af Casagrande. Vi vender tilbage til Gentofte Stadion efter nyhederne. Men forinden kan vi lige nå lidt nyt fra tysk fodbold. Søren Lerby er løbet ind i nye trængsler som træner for Bayern München. Det tyske fodboldforbund har nemlig i dag givet Bayerns målmand Raimund Aumann 2 spilledages karantæne for det professionelle frispark, han begik i kampen mod Köln.
Det bliver muligvis Toni Schumacher, der på ny skal vogte Bayern-målet. Han er jo ellers gået på pension indtil flere gange. På gensyn i øvrigt efter nyhederne. Velkommen tilbage til kvartfinaleopgøret i UEFA-koppen på Gentofte Stadion mellem B1903 og Torino. Stillingen er jo som bekendt 1-0 til Torino. Inden vi sætter anden halvleg i gang, så skal vi lige høre, hvad B1903's træner Benny Johansen havde at sige efter de første 45 minutter. Benny, man var hele tiden lidt i tvivl om det var jer, der havde styr på italienerne eller omvendt, men fik man beviset her 5 minutter før tid? Jeg ved ikke, vi får kigget en enkelt gang. Det er det eneste, jeg synes, vi havde godt kontrol over hele kampen og spillet aldeles fortræffeligt her i første halvleg. Så det er lidt udtur, den smutter for os. Det er det. Vil du satse endnu mere offensivt i anden halvleg? Det er muligt, at jeg kommer til at prøve lidt. Vi skal jo have et godt resultat ud af det. Ja, så er vi klar med anden halvleg. Jeg overlader ordet til Jørgen Mader og Preben Elkjær på Gentofte Stadion. Målscorer fra første halvleg. Casagrande, brasilianeren, der på enkelt vis på en glimrende aflevering fra Policano fik prikket bolden forbi Thomas Riisum. Træerne har ikke foretaget nogen udskiftninger i pausen. Spiller altså fortsat med de to tvillinger, Martin og Michael Johansen. Og det er det Martin Johansen sammen med Michael Mannicke. Men der skal lægges pres på italienerne nu. Der skal satses noget, som han sagde, Benny Johansen, men det bliver uhyggeligt svært. Som du var inde på, Preben, så var der et billede, jeg ser for mig, italienerne. De ikke bare er gode tilbage, de bliver det også. Ja, men altså det er så typisk italiensk, som det kan være, og der er ikke noget at sige til det. De griber til det, de er rigtig gode til, nemlig at forsvare sig. Og så er de selvfølgelig lurer på muligheden, som vi snakker om. B1903 skal hele tiden være koncentreret, også bagud. Og desværre viste det sig, at den glippede en enkelt gang i første halvleg, og der er de altså hurtige italienerne at få scoret. Men vigtigt nu i anden halvleg, at trænerne bliver ved med at være koncentreret bagud, for som vi sagde i første halvleg også 2-0, så er butikken lukket, så er der ikke så meget mere at spille om. Det er en svær opgave at skulle være aggressiv og angriber og samtidig passe på bagud. Kampens bulgarske dommer, Spasov, der uddelte 4 advarsler i første halvleg. Birkedal fylder godt for en gang skyld. Michael Johansen. En rutineret spillet af Musi. Presser Michael Johansen væk. Og har kontrol over boldens bane. Gen Birkedal. Ja, det er professionelt arbejde, vi er vidne til her. Flot fodbold. Travero. Schifo. De har selvfølgelig også fået roen nu og selvtilliden med 1-0 i ryggen. Ja, der skal faktisk 2 scoringer på træerne til for at forstyrre dem. Det er frækt forsøg fra Birkedal. Der nok mere var et indlæg. Lars Højer. Kommer Ivan Nielsen frem. Ja, de har en excellent timing, italienerne. Ja, den kan man jo godt se, at den er oparbejdet gennem en hård turnering, mens B1903, det er helt sikkert, at de ikke kan undgå
at mærke i visse situationer, at det er den første vigtige kamp, de spiller i flere måneder. Kan ikke være anderledes. Og det er synd for de danske hold. Synd, at de skal gå ud i en så vigtig kamp, uden egentlig at have de vigtige turneringskampe i ryggen. Ja, her var det Manike, der så ryggen på Bruno. Benny Johansen, Bløde Benny, som han også kaldes. Balladen om Benny har der været skrevet. Faktum er, at han har fået en 1-årig kontrakt med FC København, der bliver en realitet 1. juli. Men foreløbig gælder det træerne. Træernes sidste mulighed for at skrive sig ind på samme side i Europacup-historien som Brøndby. Det er enkelt præcis fodbold. Lentini. Vasquez rykker. Her. Der presses der 5-6 italienere og et gabende hul på midten. Og kun Martin Johansen ligger fremme. Kommer også Michael Manike. Noni, Lentini, Casagrande. Der er masser af plads. Og Jørgens Bak. Ja, de er uden en lille krise i 103. For alt for meget plads. Torino spiller på midten af banen. Kan brodere sig hele vejen op til træernes mål. Vasquez, der sparker. Og der er et frækt skift. Schifo. Der får ikke rigtig fart på hele afleveringen. Men den holder, og indkast. Det officielle tilskuertal har vi lige fået 14.600. Men det kor, det styrer så sandelig af italienerne. Ivan Nielsen. Også italienerne får trukket tempoet ud af kampen. Ja, så mangler vi noget bevægelse, både op foran, men især fra B103's midtbanespillere, som jeg godt kunne tænke mig at flytte sig noget bedre for hinanden. Søgte dybden, så man undgår og skal spille igennem midten, som vi ser her igen. Det er for nemt at travle op. Ja, de er bedre til spaghetti, italienerne. Ja, det er vist ingen tvivl om. Lars Højer. Picnic. Men altså, jeg kan godt forstå, at han sparker. For hvem skal han spille? Ja, 2 mand kom faktisk lundende på vej tilbage imod ham.
Ja, han er lige knap så hurtig, Manniche. Torino var sidst italiensk mester i 1976. Det er jo et samme år som 1903. Også erobrer deres seneste mesterskab. 8 gange er det lykkedes for Torino. 4 gange har de vundet pokalturneringen. Men Mondonico er ved at bygge et hold op, der på de bedste dage kan true eller slå de bedste italienske hold. Og det skyldes primært, at tandemparet Vasquez og Schifo, ja, dem har Mondonico her fået til at fungere i et godt samspil efterhånden. Det kneb sidste sæson, eller i starten af sæsonen, der hvor vi har Schifo, men nu er det begyndt at lykkes. For de har jo stået i skyggen, Torino. Men jeg tror en anden ting, der også er vigtig i Torinos spil, det er altså deres forsvar. Det er Italiens bedste forsvar, der bliver scoret utrolig lidt imod dem. Ja, kun 12 gange den sæson. Ja, og så er det altså lige meget, om man kun scorer et enkelt mål i hver kamp. Det er tit nok til at vinde. Så det er rigtigt, hvad en af mine gamle trænere sagde. Godt hold starter med et godt forsvar. Ja, det er en god italiensk filosofi. Det var spanieren Vasquez på højre flanke. En godt forsvarsspiller, Jørgen Ulbjerg. Lars Højer. Men igen skal vi tilbage på den æresrunde, han har sagt, der gør italienerne får tid til at komme på plads. Uden overanstrengelse. Ja, hvis italienerne kan gå hen og vinde den her kamp 1-0, det er selvfølgelig et kanonresultat for dem. Så vi skal ikke se dem blive mere offensive, end de er i øjeblikket. Nemlig lige 0, da de jo alle sammen står nede, som sædvanligt var jeg ved at sige, i eget strafsparkfelt. Ja, der er ellers noget spillet i. Birkedal, der prøver at komme fri ude på fløjen. Jeg kunne godt tænke mig, at nogle af de andre spillere også bevægede sig ude i siderne. Men desværre sker det alt for lidt. Men så også få udfordret italienerne med at vinde spil hurtigere, inden de kommer på plads. Frispark dømt mod Torben Picnic. Midt i billedet Lars Højer. Schifo. Ulbjerg. Manniche i venstre side. Nu på vej ind mod midten. Martin Johansen. Michael Johansen. Ja, hvorfor ikke? Målmand Marchegiani var lidt ude af sit mål, og det så Michael Johansen. Ja, for højt op med benet. Schifo, siger dommer. Spasov. Ja, Martin Johansen, Michael Johansen kommer til. Igen Martin. Han lige får prikket til bror Michael. Havde der måske været en mulighed. Men det er det, vi skal. Vi skal være lidt mere aggressive.
på dem. Simpelthen. Wiener. Ja, man kan stort set sige, at man kan godt spille alt eller intet, fordi hvis man skal hente noget hjem, så skal det altså være her, og ikke i Torino, hvor det bliver, hvis det her er svært, så bliver det altså en del mere svært dernede. Ja, synd den aflevering fik for meget fra Martin Johansen. Der var masser af plads til Kenneth Wiener i højre siden. Ja, en lille tunnel på Pierre Larsen. Lentini. Altså Grande kalder på den. Schiffer. Martin Johansen. Manniche er med på midten. Og fortsat må der være, der er ikke fløjtet. Fordelsreglen. Manniche. Og det er svært at få fordel med to italienere hængende på skulderen. Pierre Larsen. Der holder den godt nede igen. Men ikke nær så præcis, som det skud, han havde i starten af kampen. Der kun lige var et par centimeter fra målstolpen. Ja, fremragende brudt. Musi. Og så skal vi have en indskiftning. Anders Bjerre bliver det. Den tidligere KB'er. Og det bliver spiller med nummer 7, Lars Højer Nielsen, så vidt jeg lige kunne høre. Der skal ud. Anders Bjerre, der har gjort det så fremragende i de 9 træningskampe, der er spillet indtil nu. Afløser her Lars Højer, matchvinderen fra kampen mod Trabzon her på Gentofte Stadion. Martin Johansen. Anders Bjerre rykker med på højre flanke. Manniche. Synd der træder fra ham. Kommer ellers rigtig rundt. Og skarpt nok. Men lidt for meget fart på bolden.
Sådan, pres på dem. Men for upræcist fra Birkedal. Løs spiller Michael Johansen, men godt blokeret. Ivan Nielsen. Ulbjerg lige til Fusi. Picnic. Ja, de kontrollerer spillet suverænt i øjeblikket, italienerne. Ja, suverænt spillet. Ja, igen. Pelicano. Det flot spil af Lentini, det er venter til 3. Nummer 3 går til ham, og så vipper han den lige ud i venstre side. Ja, det er fremragende. Ja, de står og bukker sammen endnu, Kenneth Wiener og Picnic. En lang løbetur over mere end en halv banelængde på jagt efter Lentini. Igen Picnic. Godt set, Anders Bjerre. Ja. Ulbjerg presser sig Fusi. Manike. Ja, det er glimrende set. Birkedal. Men det var sidenettet. Men det er godt spillet af Manike. Først lukkes der godt op i venstre siden. Og Manike har set Birkedal storme frem her. Ja, han kommer, Birkedal. Det er det vigtigste. Det er ligesom om, det har vi manglet. Folk, der kommer ude i siderne. Ja, så meget man ikke havde så meget selvtillid i første halvleg, men ser ud til. Og så er det altså lidt igen. Fremragende taget med der. En svær bold at tage med. Det er godt nok. Sørge for at sikre det bagerste, så er det bare Anders arbejde. De andre bliver og tager det. De kommer længere frem nu. Det er vigtigt, at de bagerste bliver. Ja, præcise. Det sænger fra træner Benny Johansen. Nu skal der mere offensivt spil til. Men samtidig også passes på herude. Birkedal. Anders Bjerre lapper over. Michael Johansen. Pierre Larsen. Det var ikke ret godt, Pierre Larsen. Sænker spillet af upræcis aflevering. Vasquez. Lentini på midten. Godt dækket af Vasquez. Og gode driblinger. Og så ligger Musi på midten. Ja, det der pives af, det er nok, at de skælder ud. Eller skældte ud mod dommeren. Og skotten vil. For UEFA's repræsentant står her og holder de italienske ledere tilbage. Ja, Musi får lov at blive liggende. Anders Bjerre.
Birkedal. Igen Bjerre. Og fremragende afslutning. Den bedste fra 1903. Indtil nu faktisk. Resolut fyret af. Se her, Anders Bjerre. Ja, lige før Mannicke får rettet den af. Der er noget stemning tilbage her på Gentofte Stadion. Noni. Ja, vinke for indkast til italienerne. Det er han, 23-årig Anders Bjerre. Og så skal vi have Søren Lyng på banen. Sidste sæsons topscorer fra Frem. Og så må man sandelig sige, at Benny Johansen har sat hele den offensiv ind, han overhovedet råder over. Øvrige spillere på bænken er Brian Kaus, Diego Ture, og så Ole Kjær, målmanden. Hjørnespark. Og så gøres der klar til udskiftningen. Og ud skal Michael Johansen. Og altså på banen Søren Lyng. Minutter igen. Og debut for Søren Lyng, som det også var for Anders Bjerre i 1903, tror jeg. Der er den. Fremragende hovedstød. Godt gået op af målmanden Marchegiani. Den havde jeg set inden. Det kunne jeg høre. Og det var fyrtårnet Mannicke. Her. Ja, det er også kun neglene. Ja, det havde været et perfekt tidspunkt. Der har de selvfølgelig heller ikke den smule held, man skal have på hjemmebane. I sådan en kvartfinale her. Men det kan være, at det tænder den gamle mand. Jeg klarer mig sgu da stadig godt, som man siger, en 32-årig. Rykker han igen Mannicke i højre siden. Har Bruno med sig. Og får et hjørnespark ud af situationen. Jamen altså hatten af for Michael Mannicke. Han er en af de ældste spillere hos træerne, og han er såmænd også den, der går forrest, viser vejen for de unge spillere. Ja, Bohemen er han altid tidligere blevet kaldt. Nu er han også blevet bundet. Har fået en gård op ved Gribskov. Martin Johansen. Ivan Nielsen i luften. Og her kommer Pierre Larsen. Der var Mannicke tæt på. Holder han den nede? Ved udligningen formentlig har været en kendskærning. Fik han foldet lidt at se til. Pludselig Marchegiani. Først skuddet fra Pierre Larsen. Her. Og der retter han af, Mannicke. Og det er et spørgsmål om tur i den. Ja, det er et brygdel. Ja, så er der skært udslår mellem Noni, der får advarsel den 5. fra Birkedal. Nu kan de snart dække op til et helt ostebord, italienerne.
5 gule kort. Det vil være pragtfuldt med et mål lige nøjagtigt i de her situationer, for så har der stadig været tid til at måske også score det vindende. Det er nu, træerne har tur 1, det er nu, den skal ind i kassen. Og de har 17 minutter til det. Picnic. Wehner. Ja, prøver at finde Anders Bjerre. Og så er der nemmest ingenmandsland heroppe på B103. Skal forsvare. Ja, har nok bragt lidt forvirring i italienernes forsvar, de 2 udskiftninger. Nu havde de lige så godt fat i deres modstandere, og pludselig er der 2 nye mænd. Ja, igen var det Manniche. Anders Bjerre og Manniche, de 2 høje angribere, der var fremme. Tini. Godt set aflevering, Pierre Larsen. Ja, sådan. Der er krigerne op i dem. Nu er kampen der, ja. Ja, til gengæld lige løst nok spillet af Kenneth Birkedal her. Man kan sige, både Schifo og Vasquez gør et stort arbejde defensivt også. Ja, det må jeg sige ret usædvanligt at se. I hvert fald Schifo, som jeg aldrig nogensinde har kendt som en defensiv spiller. Han tager sit slæv, ligesom alle de andre. Ja, her får han stoppet Anders Bjerre. Måske får han også en... Nej, det gør han ikke. Det vil ikke lade os støve med af publikums hylden. Men hjørnespark får træerne. Og igen bliver det Martin Johansen, der skal sparke. Det ligger ligesom i luften, at den er ved at være der. Ja, der har i hvert fald været et godt forspil her de sidste minutter. Ja, får han holdt den nede. Kommer godt op og ser frem i feltet. Så her, og har pladsen. Men nogen bliver stående, og Musi dækker for løst. Jeg kan godt forstå, at han føler trang til at kigge over skulderen, Finn Johansen. Anders Bjerre. Og resolut går ned af Anoni. En ordentlig spring for en spiller som Anders Bjerre fra KB's første divisionshold til internationale scenen.
Kenneth Wener. Og fremragende spillet af Vasquez til Schiffer. Mancini er med på midten. Og Ivan Nielsen går så langt. Og så kan han få et kort til samlingen. Og første danske advarsler, det er helt i orden. Jeg vidste ikke, Ivan kunne italiensk. Det kan være, han har snakket lidt flamsk med Schiffer. Policane. Men med den målgivende aflevering. Ja, så dømmes der nøjagtigt som i første halvleg. Et skridt på målmanden Thomas Riisum, og det giver frispark ind i feltet. Så er den betalt tilbage af dommer Spasov. Så må vi ikke håbe, at italienerne kan kreere lidt bedre end træerne kunne. Ja, der gælder det samme selvfølgelig, at der er ikke meget plads så tæt på mål. Træerne spillere har en god chance for at nå ud og smide sig i skuddet. Igen er det Policano ved bolden. Han fører Cravero. Og her kommer han, Policano. Og så får der 2-0. Banke direkte op i nettaget forbi Thomas Riisum. Og må ikke det er exit B1903 i den her turnering. Prøv at se. Birkedal går frem. Og han har set hullet for lige nøjagtigt runde bolden, og så direkte op. Også fordi bolden bliver trillet baglæns. Væk fra B1903's mure, så de kan ikke nå ud i skuddet. Nej, Policano her, der ikke kan være med i returkampen på grund af 2 advarsler. Ja, han har gjort sit. Den målgivende aflevering, og her formentlig det afgørende punktum for B1903's videre deltagelse. 2-0 til Torino. Der var fart på. Ja, det må man sige. Ja, det var vel egentlig også kun den anden chance, de havde, Torino. Og så siger de, at de ikke kan score mål. 2 chancer, 2 mål. Ja, 2 mål på udebane igen, nøjagtigt som mod AEK Athen i 8. delsfinalen. Kampen sluttede 2-2. Musi. Godt hævet til sig, Kenneth Wener. Side. Og så skal vi have en italiensk udskiftning. På banen får vi Sordo og nummer 15. Og med de 2 tal, han står med, jeg kunne da tyde på, at det er Vasquez, der skal skiftes ud. Martin Johansen. Og Schiffer. Det er utroligt så godt, de forstår at spille sig ud af de her situationer, ikke? Med 3 afleveringer er de helt op på midten af 103's banehalvdel.
Men man husker barndomstræneren. Lad bolden gøre arbejde. Schifo. En misforståelse af Lentini. Og han får straffespark. Straffespark til Torino. Og så lukker ledet. Han har kropsstyrke nok til ikke at falde over de der arme, der bliver strukket ud. Men Ivans lange bundgarnspæl er et højre ben. Det fælder ham. Her kommer han Ivan Nielsen. Venstre ben. Fire minutter igen. Og Schifo er klar til at skrive med bødlens bogstaver. Stolpen. Den var ikke skarp nok, den led. Det er da godt, man kan slippe fra bødlen en gang imellem. Fortsat 2-0, 3 minutter igen. Men det var formentlig ikke et spørgsmål om overlevelse, men mere om talmængde. Ja, vil man nok sige, at 1903 skal score 3 mål på udebane i Torino. Jeg tror ikke på den. Jeg synes, træerne startede godt. Første kvarter havde god organisation i deres spil. Fremad og også bagud. Men der skete så desværre det, som så tit sker. Man angriber, og lige pludselig kommer konteren. Og fra det øjeblik var der sådan set ikke så meget tvivl om, synes jeg, okay, resultatet. Man kan altid diskutere. Trænerne havde et par forsøg, farlige forsøg i anden halvleg. Men jeg synes, Torino virker så homogent, så godt et mandskab. Og jeg synes, trænerne har gjort simpelthen alt, hvad man kunne forlange af dem. De har et kæmpe handicap. De har ikke fået lov at spille nogle vigtige kampe. Og det er selvfølgelig ikke deres skyld. Man kunne måske diskutere, eftersom det sker gang på gang, at danske hold har problemer, hvis de kommer videre, så de skal spille efter vinterpausen. Kunne man måske diskutere, om en omlægning af turneringen var på sin plads nu, når de danske hold er kommet op i en klasse, hvor man må forudse, at de kan nå frem til kvartfinalerne. Ja, Benny. Den gik ikke i aften. 9 træningskampe. Var ikke nok mod stærke Torino, der her får frispark. Dømt mod Michael Mannicke for at presse en italiensk forsvarer ned på skulderen. Ja, så vidt jeg kan høre, råbte Juve. Ha, ha, ha. Og Juve, det er jo den klub, som Torino har stået i skyggen af i mange år. Den fine gamle dame, eller gamle tante, som man siger om Torino, eller om Juventus. Torino er arbejderklubben stiftet i 1906 og har været den største klub i Torino. Og altså nu så sandelig også ved at få et stort hold igen. Lentini. Der kommer Casagrande. Og hjørnespark.
halvandet minut igen. Casagrande. Anders Bjerre. Men vi skal vist nok begynde at lade op til at tro på mirakler. Den 18. marts, når der spilles returkamp i Torino, hvor der kan være 70.000 tilskuere. Ja, det er måske nok det mest positive, at det kommer der garanteret ikke. Men der skal nok komme nogen for at hylde dem. Og igen så får Rosa højt, så de kan høre det hos Juventus. Ja, Birkedal. Det kan man altid se mere af, det er klart. Manniche holdes ureglementeret af Venturin. Spiller bolden smart med højre benet, men så stiller Venturin sig på hans støtteben. Birkedal. Ja, Pierre Larsen. Og hvem her? Søren Lyng. Og har undersiden af overlæggeren. Ja, så kan man ikke være mere uheldig. Det var så tæt på, som man overhovedet kunne komme. Lad os lige følge den igen. Pierre Larsen, godt arbejde. Og her er Lyng. Smart lavet af Søren Lyng. For at hætte udenfor målmand Marcadianis rækkevidde. Tipper den væk fra ham. Og den er ikke inde. Så skal det heller ikke være. Nej, 2 gange hovedstød. Tæt på først for Manniche og så for Søren Lyng. Og så den med det skud, som Pierre Larsen havde, hvor Michael Manniche rettede af. Dommer Spassau fløjter her for sidste gang i aften. Kendsgerningen Torino vinder med 2-0 på mål af Casagrande i første halvleg 37. minut. Og i anden halvleg, næsten samme tidspunkt, gjorde Politano det til de 2-0. Og hermed kan vi godt konstatere, at der skal mere end mirakler til, for at B1903 kan komme videre i turneringen. Her er Politano, der fik den første advarsel, og også laver den første målgivende aflevering til Casagrande, der her gør det til 1-0 i første halvleg. Men altså 2-0 til Torino over B1903. Ja, det gik jo ikke helt, som træerne havde håbet på før kampen, og der er ingen